På børne- og ungeområdet den her gang, der er det Plejefamiliernes Landsforening, der retter kritik af kommunen. I sidste uge der kom det frem, at Dansk Socialrådgiverforening jo har meldt Nordfyns Kommune til Ankestyrelsen, fordi der, som foreningen udtrykker det, træffes afgørelser, der er i strid med barnets tag og lovgivningen. Nu kan vi sige godmorgen til Inge Ander fra Plejefamiliernes Landsforening. Godmorgen. Godmorgen. Hvad er det for en kritik, som I retter mod Nordfyns Kommune? Jamen, det er jo det samme, som Dansk Socialrådgiverforening var ude at sige i sidste uge. Og jeg vil da godt nok sige, da jeg læste den artikel, der faldt der nogle brikker på plads hos mig. Det, som vi har påpeget i kommunen i de sidste 2 år, det er det samme, som socialrådgiverne har oplevet. Den viser jo tydeligt, at der er noget, der ikke er i orden. Der har vi årsagen til gennemstrømningen af sagsbehandlere i kommunen. Vikarer, der igennem en kortere periode kan træffe store, faglige, tunge beslutninger. Og det har i hvert fald undret os. Men det viser jo bare et klart billede af, at det er Carsten Poulsen og Jesper Due og Mette Gram, der styrer deres afdeling med hård hånd. Godt støttet af deres folkevalgte formand for børne- og ungeudvalget, Kasper Solberg. Det firekløver gør, at det ikke er særlig sjovt at hverken at være socialrådgiver eller plejefamilie i Nordfyns Kommune. Det er en hård kritik, du retter mod Nordfyns Kommune. Jamen, den er også hård. Altså, når man gør de ting, man gør dernede på det her område, der er så skrøbeligt i forvejen, så skal man gøre det ordentligt, og det gør man ikke. Man har lønforhandlinger med plejefamilier for 6 måneder siden, der stadigvæk ikke har fået en tilbagemelding, trods der er blevet rykket flere gange. Når vi beder om aktindsigt, som vi jo som både borgere og organisation har ret til at gøre, får vi bare ikke nogen svar. Der har været 2 clean cut inden for 6 måneder, det vil sige, at man har fjernet børn, uden de har fået lov til at have en ordentlig udslusningsperiode. De er ikke eksisterende, når man skriver til dem, ringer til dem eller har holdt møder med dem, så ligger de sig jo ikke ned og siger, at det kan vi godt se. Tværtimod, nej, det kan vi ikke forstå. Det kan vi simpelthen ikke forstå. Vi ved slet ikke noget om det, og det er helt misforstået. Det, man har fået ud af det, det er, at man får medarbejdere, både plejefamilier og socialrådgivere, der faktisk bliver utrygge ved at arbejde for den kommune. Nu har I jo så i Plejefamiliernes Landsforening afbrudt samarbejdet med Nordfyns Kommune på grund af de her såkaldte clean cut-sager, som du også er inde på. Stiller det plejebørnene bedre, at I gør det? Det gør i hvert fald, at der kommer fokus på det, og vi har jo ikke afbrudt samarbejdet. Vi har forsøgt gentagne gange med dialog med Carsten og med... Men I samarbejder ikke med dem mere lige nu? Jamen, vi har anbefalet vores medlemmer, at de ikke tager nye opgaver for Nordfyns Kommune. Vi vil rigtig gerne have ryddet op i det her område, men der er jo ikke nogen, der skal udsættes for den pivringe sagsbehandling, der har foregået i Nordfyns Kommune. Og det er ledelsen i Nordfyns Kommune godt bevidst om, hvad der er galt. Så hvordan er det løsningen, at det her med, at I ikke på den måde direkte arbejder sammen, eller ikke anbefaler det her samarbejde? Hvordan kan det være en løsning? Prøv lige at forklare det. Altså, hvis jeg var chef i en kommune, og den var markeret med rød, så havde jeg da gjort alt for at komme i kontakt med den faglige organisation. Jeg havde da siddet på skødet af dem, fundet løsninger, gjort området mere spiseligt, altså gjort det ordentligt for plejefamilierne og for plejebørnene. Plejebørnene har brug for sikre, stabile og trygge anbringelser. Det kan de jo ikke få, når plejefamilierne bliver presset. Lige nu der er der ikke nogen, der tør at sige noget, fordi de er bange for, at det er deres børn, der bliver hentet og flyttet til en anden plejefamilie, eller endnu være på institution. Lige nu kan det være svært at se, hvordan I kan komme ud af den hårdknude, Inge. Altså, kan du se en måde, hvordan I og kommunen kan møde hinanden igen og have et godt samarbejde? Jeg tænker, at formanden for børne- og ungeudvalget er interesseret i, at plejefamilieområdet fungerer godt i kommunen. Han sidder også med i økonomiudvalget. Han må da kunne se en kæmpe fordel i at have nogle trygge, glade plejefamilier. De gør et knagende godt stykke arbejde, de plejefamilier, der arbejder for Nordfyns Kommune, og de får bare ingen støtte og hjælp fra kommunen. Det kan man da ikke bare sidde og sige, der foregår ikke nogen ulovligheder. Men kommunen vil jo sige, at de får hjælp. Ulovligheder. Undskyld, jeg kunne ikke... Kommunen vil jo sige, at de får hjælp. Jamen, det gør de jo ikke. Hvis det er, at dem, der skal hjælpe dem, er sygemeldte, eller ikke eksisterende, fordi de har et dårligt arbejdsmiljø på kommunen, så er der da ikke overskud til at tage hånd om plejefamilien, og slet ikke til at tage hånd om foranstaltningerne i forhold til plejebørnene. Og det ser altså her Inge Ander fra Plejefamiliernes Landsforening, den politisk ansvarlige for børne- og ungeområdet i Nordfyn, Kasper Solberg fra Socialdemokratiet, siger til os på DR Fyn, at han er ked af kritikken fra Plejefamiliernes Landsforening,
Han kan ikke kommentere den konkrete sag, som vi omtaler i dag, men siger, at han ser frem til at få den prøvet ved domstolen.